Det er Pia. Er jeg over på toilettet? Vil du ikke godt være sød at komme? Ja. Jamen, kom alligevel. Jeg elsker dig. Tag køkkendøren! Hvad er der i vejen? Ja, så... Hvad? Og du synes bare, jeg er åndssvag. Nej, kom nu. Lover du det? Lover hvad? Er du ikke synes, jeg er åndssvag? Nej, det lover jeg ikke. Kom nu, Pia. Hallo? Jeg var i gang med et vindue, og pludselig stod han der. Hvem? Simon, selvfølgelig. Simon? Mhm. Simon. Mener du din, Simon? Ja. Hvad så? Du forstår ikke en skid. Er du helt sikker? Ja, selvfølgelig er jeg sikker. Nå ja, hvad så? Han har lov til at stå der. Jamen, jeg troede, han boede i udlandet. Jamen, det kan han da sikkert også. Jamen, hvad laver han så her? Kigger på vinduer. Du synes altså, jeg er åndssvag. Jeg synes, du har den lækreste røv nord for Alperne. Du kan slet ikke forstå det her, vel? Jeg synes, du skulle slappe lidt af. Men hvis han nu opsøger mig? Jamen, hvorfor skulle han? Jamen, hvis han nu gør? Jamen, så bed ham om at skride. Hvad helvede er det, du var på? Det er min mormors. Det er skilsmissegrund. Vil du ikke godt holde op? Jeg tager mig nu for helvede alvorligt. Vil du have en kop te? Ja, tak. Ja? Hallo?